være op. 7. årgang skal blive tilbage. I skal hjælpe med vores skole. Rigtig god sommerferie til jer alle sammen. Alle spejler. Ej, I bliver siddende alle sammen. Så det bliver en hyggelig og rar afslutning. Hvad for noget? Vi bliver siddende. Nej, det har jeg ikke. De første, der får lov at gå ud af havedørene bagtil, det er 8. årgang, går den vej ud. Det er sådan her, at vi har...